Gennem 8 måneder har 6 døgninstitutioner for børn og unge samt 3 hospitalsafdelinger arbejdet sammen i udviklingsprojektet Arbejdspladslaboratorier 2. Målet har været at forebygge vold og voldens skadevirkninger. Her i filmen præsenterer 3 af døgninstitutionerne et lille udsnit af deres erfaringer. 90% af den vold, der foregår ved os, er den psykiske vold. Det er den verbale vold, der er den værste. Og så er det den der, hvor længe er vi holder til det, og hvornår er den knækker over. Og måske bliver det i virkeligheden ikke taget alvorligt nok, det psykiske, fordi hvornår er det, man skal skrive en grænseoverskridende adfærd, fordi der er en, der har sagt, jeg slår dig ihjel, eller spasser, eller noget andet. Måske negligerer vi det i virkeligheden. Man vil ikke fremstå som hende eller ham den svage, som ikke lige kunne tåle at blive kaldt det. Man vil gerne være den stærke, der kan holde det hele. Så hvornår er det, at man tør gå hen altså, og melde ud, at nu har jeg fået nok? Ikke? Altså, ja. Fordi det er udstillende på en eller anden måde. Ikke? Ja. Hvis vi hver især er udstyret med en stemme, som går fra 0 til 10, og den unge starter med at tale i niveau 4, og vi eksempelvis taler i niveau 5, så vil den unge automatisk hæve stemmen til niveau 7, og pludselig så er der altså en konflikt i gang, som kan medføre vold, fordi når man ikke kan skrue højere op end 10, så er der andre ting, der tager over, og det er eksempelvis den fysiske vold. Det er sådan noget, vi tænker, ja, altså, de mener det jo ikke alligevel, vel. Men den kan godt sætte sig, altså, det kan den, hen ad vejen. Skal vi have en eller anden form for procedure, altså når de unge siger det, jamen så, fordi det er jo forskelligt, hvordan man reagerer på det. Altså jeg reagerer måske anderledes på det, end du vil gøre. Der kan for eksempel blive råbt fede so og store idioter og gamle luder. Og, altså det er alt, hvad der findes af verbale ting, der sådan kan komme i spil. Og det er jo ikke så, det er jo ikke så galt med den unge, man har konflikten med, hvor det ligesom bliver i konflikten, og så er det handler om, og så får man det afviklet. Men det smitter, så dem, man ikke har været involveret i konflikt med, også en time efter, synes at det er det, man kan bruge. Så begynder det at blive belastende. Og så har vi selvfølgelig også haft noget fysisk vold på, når det har været for mig, for de unge mennesker, ikke? Så har vi haft en stor del af herven, manglende respekt for ting, for møbler og bygninger og vinduer og firmaets biler og sådan nogle ting. Den anerkendende tilgang til de unge mennesker betyder, at vi bruger lang tid på at have snakket med dem om, hvad er det, der gør en forskel for dig med det her, og hvordan tænker du, vi skal løse de her ting, og har du selv nogle forslag til, så de får langt hen ad vejen lov til at komme med løsningerne til, hvordan deres liv og deres sted skal være. At det har givet stor mening at kigge på de unges sociale kapital i forhold til det sted, de skulle leve og bo, og finde ud af, hvordan kan vi få dem til at have ansvar og andel i det, når man begynder at have og destruere det sted, man skulle have en tryg base, så er der jo et eller andet galt et sted. Det har vi haft rigtig meget fokus på. Hvis man i sit pædagogiske arbejde har en bestemt attitude, som den unge tolker som usaglig eller ufaglig, så har man selvfølgelig et problem. Og er der noget, de unge de er fintfølgende overfor, så er det jo attityder, de måske ikke kan tolke, eller de mistolker, eller måske tolker som aggressive. Og der tror jeg, vi skal være meget opmærksomme på, hvad det er for nogle signaler, vi udsender. Det, vi ønsker at tage fat i, eller har ønsket at arbejde med, det er det, som vi kalder konflikthåndtering. Og vi ønsker at finde ud af, hvordan starter en konflikt. Og på den led, så har vi arbejdet med social kapital. Vi har arbejdet med kommunikation, og vi har arbejdet med det, man kan kalde respekt for hinanden.
Vi har blandt andet lavet en rengøring og en oprydningsmanual på, til de unges værelser. Og der har vi lavet, som sagt, punktopstillinger for, hvordan så det bliver overskueligt for dem, hvordan, hvad man skal gøre for at kunne holde et værelse pænt og ordentligt. Og det har vi så lavet sammen med dem, så vi tager oprydning og rengøring sammen med dem. Så får vi hjulpet dem, og vi får vist dem det, men det får samtidig også skabt mulighed for at snakke om nogle andre ting, og der bliver skabt en tillid hos den unge til pædagogen om, at det er noget, vi er sammen om, at vi hjælper hinanden. Ved at vi har en manual for mange af de ting, som er en del af vores arbejdsfunktion, sikrer vi, at vi ikke frustrerer den unge. Vi har brug for at lave regler og skabe de punkter, som vi har skabt i manualerne, for at have et udgangspunkt i hverdagen. Hvis vi har et udgangspunkt, og hvis de unge har et udgangspunkt i fællesskab med os, så er det også nemmere at lave de afvigelser, fordi det hele tiden vil være det samme, vi falder tilbage på. Hvis vi har nogle situationer, hvor vi ikke har forskellige regler, så bliver det hele lidt mere blandet sammen. Det kan godt skabes kaos, både hos pædagogen, som selvfølgelig vil forplante sig hos den unge. Så vi har oplevet meget positivt at lave de regler, for derved at give den enkelte pædagog mulighed for at arbejde ud af boksen. I og med, at vi er åbne og tillidsfulde over for hinanden, så er vi også i stand til på den led at erkende, at vi ikke er fejlfri. Vi kan godt kigge på vores egen fejl. Nogle af de problemer, jeg oplever, det er det, at man efterlyser rigtig meget. Hvordan gør vi lige præcis, nærmest at det skal stå på skrift det hele? Ja. De største udfordringer, de har nok været trusler. Altså trusler om vold og hvad skal man sige, voldsom sprogbrug fra de unge mod pædagogerne, men vi har også haft nogle konkrete voldsepisoder, ja. hvor vi kan sige, at du har rent faktisk været ude for konkrete episoder med en af de unge. Ja, hvor jeg blev... han kom og var tilbage på motel og var beruset, og hvor jeg så ville følge ham på sit værelse, og så vender han sig simpelthen om og slår mig direkte i hovedet. De situationer, hvor det udvikler sig med trusler eller med vold, det kan godt være forskelligt, men det vi kan se, det er jo specielt i kravsituationer, hvor vi stiller krav til de unge om, og hvor de unge måske føler sig presset i forhold til, at vi stiller nogle krav, som de ikke kan honorere, hvor vi faktisk skal blive bedre til måske at kunne stille nogle krav til de unge, som de kan honorere. Altså jeg kan se ud fra det her, at antallet af magtindberetninger fra pædagogerne er faldet. Altså hvis jeg tænker tilbage, så kan jeg huske en inden for de sidste par måneder, ikke? Ja. Så det er jo positivt, rigtig positivt. For at undgå de episoder, for at undgå, at den unge kaster en ting efter en anden unge, eller kaster efter personale, jamen så skulle vi jo i princippet fjerne alle de ting, som man kan kaste med. Og det strider jeg bare imod, hvad skal man sige, hvad jeg står for, hvad vi står for hos os. Fordi vi vil gerne have, at de unge de føler, at det her er et godt sted at være. Ja. Så vi vil ikke hvad skal man sige, bolde bord og stole fast i gulvet. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Altså, det skal jo være et hyggeligt sted for dem at være. Altså, der tror vi også på, at de også værdsætter det og behandler vores ting pænt, når vi laver et hyggeligt hjem for dem. Og der er lidt pynteting og lidt på væggene. Altså det er jo vores overbevisning om, at det er det, vi kan skabe et hyggeligt sted for dem at være. Ja.